Der er jo sket det for de fleste af os, vi er blevet ældre. Altså, Christoffer er ikke, og jeg er heller ikke, men ellers, jeg tror der er mange af dem, der var med fra starten af, eller har været i mange år, de var kun omkring 16-18 år, da det startede. Og nu er de altså over 30, de fleste af dem. Der er måske et strang af, det skal vi sidde på her i dag, hvis vi ikke kan huske det. Sige efter mig, oh happy day. Oh happy day. Ja, det har jeg glemt. When my Jesus was